Jeg står lige her ved vores gunderar, og den har vi ikke pakket helt ned endnu. Men vi har dog klippet bladene af og lagt ind over. Og så har vi kørt nogle nedfaldsblade, en del trillebør fuld ind over. Vores gunderar er kæmpestor, så den kan godt tage endda nogle blade. Det har ikke været så koldt endnu. Den fik lige lidt frost for en måneds tid siden, hvor den smattede sammen, og så blev bladene lagt ind over. Vi har halm og presenning klar til, når der begynder at komme sådan lidt mere frost. Sådan som det har været indtil nu, hvor det bare er mildt, så er der ingen grund til, at den ligger og lumrer derinde under og får svamp og alt muligt. Så vi venter simpelthen til, at det bliver vinter med at pakke den rigtig ned. Thank you.